Martin Nyrup arbejdede i 16 år på Københavns nye rådhus. Dengang det største offentlige byggeri i Danmark. Hvorfor ser rådhuset ud, som det gør? Nyrups projekt møder hård modstand, og den konservative professor Meldahl erklærer, at den store forhal vil friste til kostbare festligheder. Nyrup har forinden svaret sine modstandere skarpt igen, og han mener i øvrigt, at den kritiske stadsarkitekt, akademisk opdraget og reguleret, er bange for noget nyt.